Jeg har fundet mig et pænt arbejde. Hvor er det? Altså, jeg skal passe børn. Har det passe børn? Ja, sig Morten og Peter, og så ved de fleste danskere, hvem det er. Gennem 17 år har vi fulgt dem her på TV2, og det har været en meget, meget stor fornøjelse. Velkommen Peter Palland, Morten Jensen, og velkommen til dig, Nico, som har lavet dokumentarprogrammerne med dem. Hvis vi spoler helt baglands, hvor mødte du så Morten og Peter? Det gjorde jeg for, hvornår er det, vi har 20 års jubilæum? Den er for i 2009. Det er nemlig det, der. Så må det være 19 år siden, vi mødtes første gang. Ja. Og det startede med, at det skulle være et lille indslag til det, der var TV2 Søndagssporten dengang. Og hvor vi lavede et indslag omkring udviklingshemmede børn og idræt. Og det gik simpelthen forrygende. Vi havde en fantastisk dag. Sikkert fordi jeg er lige så gak i hovedet som Morten og Peter. I hvert fald svingede vi der lige fra dag 1. Og det var godt nok ærgerligt, at det her kun skulle blive til 1 minut og 30, som sådan et indslag typisk er. Og så en hel masse overvejelser, som jeg skal spare jer for. Men det var dengang, at TV2 lige var startet. Der var DR. Så hvis jeg skulle lave nogle dokumentarprogrammer, skulle det ikke være ligesom, at jeg var vant til at se dem kun med eksperter. Så hvis jeg kunne få de betingelser opfyldt, og forældrene var med til det, dengang var de to her jo kun 14 år. Og det var de med på, og derfor så endte det med at blive nogle dokumentarprogrammer. Og dem er der jo blevet 4 af siden. Morten og Peter, hvad har det betydet for jer at møde Nick? Jamen, han er en dejlig menneske at være. Han er en dejlig program. Han har lavet op dem tidligere. Helt for rygning. Okay. Morten, hvilke reaktioner har I fået fra folk? Fordi der er jo sindssygt mange mennesker, der har set jer i de her programmer og fulgt jer. Ja, det er bedre også. Det har været. Vi har fået mange gode timer med mange frivillige hylde befolkningen med alt, hvad vi laver. Hvordan er det? Det synes jeg er godt. Det er jo faktisk sådan, i øjeblikket, der har I en fanklub inde på Facebook, som har ikke mindre end 68.211 medlemmer. Nick, hvad har det betydet for dig og for Morten og Peter ind i dit liv? Altså udover, at det har betydet noget fagligt, og det er blevet til 4 dokumentarprogrammer, men det er jo så meget mere end bare arbejde. Må jeg ikke godt lige sige, at jeg kan ikke lade være, fordi jeg så Anders Fogh Rasmussen, vores udmærkede statsminister forleden, var ude at løbe med sine Facebook-venner. Og Anders Fogh var meget, meget stolt af, at han havde 20.000, så jeg synes, det her det er lidt sejt. Der var 68.211. Ja, det kan vi da klappe af en gang mere. Sådan, Anders. Ja, men det har jo, det har jo betydet, det har betydet helt, nærmest en ændring af mit liv, kan man godt sige, fordi jeg er på mange måder, selvom jeg synes, jeg laver alt muligt andet, og forhåbentlig også ganske udmærket, så bliver jeg jo tit, Nick, det er jo ham sammen med Morten og Peter. Men det er jeg jo på mange måder kun glad for, fordi det har jo ændret mit liv, også nogle holdninger til nogle ting. Hvordan? Og så har det primært betydet også, at jeg har fået 2 gode venner. Hvilke holdninger har det ændret hos dig? Jamen, det har ændret nogle holdninger omkring. Ja, nu kan det, du skal jo ikke blive alt for filosofisk, men det har da ændret nogle holdninger omkring hele genproblematikken og ting, man kan gøre for at vælge folk til og vælge folk fra. Og det synes jeg måske, man skal tænke meget over. Faktisk har det jo betydet rigtig meget for nogle mennesker, som har børn med Down-syndrom. Vi skal faktisk lige se et klip, fordi vi skal til Nordjylland hos en familie, hvor mor Pia og far Lasse, de har 3 børn, de 2 ældste, Sebastian og Jonas, og så lillebror Emil på 11 år, som har Downs, og de fortæller i det, vi skal se nu, hvad det faktisk har betydet for dem, at I findes, og at I findes i de programmer, som du, Nick, har lavet. Det kommer her, lad os lige se det. Jeg har oplevet førhen i tiden, når jeg var ude at handle, at Emil har reageret ved at hive ting ned af hylderne, opført sig utidigt i Føtex, hvor folk har kigget på mig og tænkt, uartig, han er ikke opdraget ordentligt. Hvorimod efter de der programmer kom med Morten og Peter, så mødte jeg lige pludselig en meget større forståelse. Og det er helt tydeligt, at det var det, der gjorde, at folk lige pludselig så Emil som værende det barn, han nu engang er. Jeg har jo så mærket noget, da jeg nede på en skole nede i byen. Der var der en pige og en dreng, der kom hen og sagde til mig, hvordan er det, han lillebror, der er mongol? Ja, det er jeg! Sagde, jeg har ikke noget imod det. Det vil jeg aldrig nogensinde have, fordi Emil, han er jo en vidunderlig dreng.
Men det kunne de jo ikke rigtig respektere. Men så gik der jo så nogle dage, og de der programmer blev vist i fjernsynet, og så begyndte de jo så at komme og spørge, om de ikke må komme med hjem og se Emil. Og selvfølgelig måtte de det der, og så var der jo et helt andet indblik på det. Morten og Peter, hvad betyder det for jer, at I faktisk har haft den betydning for nogen? Ja, det betyder, at det har et dagtilbrug. Det er, vi elsker vores programmer, altså. Og det er vigtigt. Ja. Morten, det venskab, som der har. Hvordan har det udviklet sig igennem alle de her år, hvor man kan sige, at I jo har været sammen med Nick, og han har trummet jer sammen igen og igen og igen og kastet jer ud i alt muligt. Hvad betyder det for dig, at I også har fulgt sig i til næste år 20 år, du og Peter? Altså, det, jeg synes, det er i hvert fald gået godt. I hvert fald. Når Nick kan se os ud på nogle trops, det faktisk vil være så gode at få for alle til at få åndene op, se hvordan vi er, og hvordan de, der er andre børn, forældres børn og alt muligt. Mm. Jeg synes, det var en god side af dem, i hvert fald. At det bliver vist? Det bliver vist. Peter, hvad betyder Morten for dig? Ja, jeg er fuldkommen enig. Fordi jeg synes bare, at Morten havde en dejlig en kammerat. Synes. Hvad betyder Nick for dig, Morten? Nick, det første gang jeg mødte Nick, det var jo børnestemme i Hvidovre. Det var mange til spændere, men første gang sidst Nick, ja okay, vi går lige til, hvordan er han er vel... Hvad er det for en større? Nej, det ord vil jeg ikke bruge på tv. Du skal tale for en om andre. Og jeg synes, det måde, at Nick begynder at se på os. Okay, vi prøver at lave nogle programmer. Jeg synes, det var faktisk til at skide godt. Ved du hvad, det giver dig fuldstændig... Det er gået skide godt. Det giver dig fuldstændig ret i morgen. Jeg vil bare høre til sidst, Nick. Kommer der flere programmer? Skal I tre lave mere tv sammen? Hvad synes I? Når vi kommer med, så synes jeg. Her kort, så synes jeg, vi slutter. Efter regnen med, vi tager en film ad gangen. En film ad gangen? Ja. Det regner vi med. Tusind tak for de fire, vi har fået indtil nu i hvert fald. Jeg håber, og det kan jeg høre, der er rigtig mange andre herinde, der også gør, at der kommer en femmer. Tak fordi I kom. Ja, tak. Rigtig meget.